I denne film bliver der brugt nogle få bandeord, og husk, I må ikke bruge dem i virkeligheden. Hvad så, 6. klasse? Hvad sker der der? Det her er ekstra undervisning for folk, der er sindssyge. Og vi skal have om... Nogen, der ved, hvad det er? Barokken! Det fandt mig ikke rigtigt. Men før vi begynder om barokken, så skal vi lige have en navneopråbning, okay? Så hele klassen hylder bare fucked op med, og I skal alle sammen være her. For det bliver sur. Okay, navneopråbning. Kenneth. Ja. Paul. Ja. Emma. Ja. Mohammed. Ja. Henriette. Hvem sagde hans navn? Ja. Andreas. Adolf H. Så er her sammen. Barokken. Den tid var fra 1620 til 1750. Må jeg tage jeres jakker? Dengang havde fine folk mange penge, og derfor havde de også tjenere. Velkommen til damer og den her. Og så var det helt. Vin til herren. Se. Kaffe. Vin til fruen. Se. Ja, tak. Kaffe. Bon appetit. Og jo rigere folk var, jo finere mad fik de. Er den en hotel? Og dengang var det smukt at være tyk. What the fuck? Ej, hvad må jeg sige, du har taget på? Ej, synes du det? Jeg har også gjort, hvad jeg kunne. Jeg synes også, du er blevet mere buttet. Ja, jeg har tænkt lidt over det. Men jeg må være helt vild med dig, skal Ja, det tænker jeg også. Ja. Ej, må du da også noget tykker? Ja, en lille smule, men det alt det her mad. Det er rigtig dejligt. Og dengang var vi vanvittigt populære. Tjener, få orkestret i gang. Bravo. Orkester, begynd. Baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you alive, just like animals. Ej, udsøgt musik. Vi valgte min yndlings. Det er også Jo blegere man var, jo smukkere var man. en fornøjelse at sige det, men jeg må sige, moder, at du har fået lidt sol. OV, er det rigtigt? Ja. Okay, jeg må hellere lige pudre næsen. Jeg er tilbage nu. Og Thomas Kingo var en meget berømt digter. Jeg håber, det ser bedre ud nu. Meget bedre. Mange tak. Gæt hvem jeg mødte nede på markedet i dag? Hvem? Thomas Kingo. Digteren, I ved. Ja, han er så udsøgt. Han er en rigtig, rigtig gentleman. Han spurgte, om han kunne hjælpe mig med at bære mine poser. Men så sagde jeg nej, jeg har ikke folk til det. Og så kom herr Magnus her. Rubens og Rembrandt var nogle af de meget populære malere. Vil du være købt på markedet? En ægte Rubens. Ej, hvor er det smukt. Jeg må sige, at jeg er mere til Rembrandt. Også her. Rembrandt, den nymoderne skid. Rembrandt, han er simpelthen for meget. Det er 25. århundrede. Altså, det kan vi ikke leve